Christian Klarup, vi er i gang igen efter 14 dages ferie. Du har målt fedtprocent, og du har haft spillerne igennem en bip-test i dag. Hvordan har det set ud? Det har set rigtig positivt ud, det har set rigtig godt ud. Spillerne er kommet tilbage i rigtig, rigtig fin forfatning. De har selvfølgelig også haft en meget kort ferie, så der er ikke sket så meget med kroppen. Du har prøvet de her opstarter flere gange. Hvordan ser det ud i forhold til de tidligere år? Der er altid forskel på vinter og sommer, netop fordi vi ofte har lidt kortere pause om sommeren. Men i forhold til de andre sommeropstarter, der ser det lige så godt ud og rigtig godt ud, som det gjorde sidste sommer. Og som fysisk træner har du en stor rolle her, især i opstarten. Hvor kommer fokus til at ligge her de kommende uger? Det bliver sådan typisk, eller atypisk opstart. Vi spiller der om 16 dage, så fokus bliver på at spille noget fodbold. Det bliver på at få spillerne i gang med at lave noget sprinttræning igen og noget styrketræning, så muskulaturen vender sig til de belastninger, der er i fodbold. Det er sådan det primære fokus. Ja, fordi hvad betyder den her opstart, at de spiller allerede om 16 dage igen? Ja, det betyder, at det bliver ikke, som jeg sagde, det bliver ikke det, man forbinder med en traditionel opstartstræning. Der bliver ikke en masse hård løbetræning eller masser af tung træning, fordi det har vi simpelthen ikke tid til. Og vi har relativt ikke brug for det, som løbetesten viser, at folkene er i rigtig, rigtig fin form. Så vi skal bare i gang med at spille fodbold, og trænerne skal implementere deres taktiske idéer. Så det bliver let at være fysisk træner her de næste 16 dage? Det er altid let at være fysisk træner i Midtjylland. Men der bliver i hvert fald mindre fokus på det fysiske i forhold til den almindelige fodboldtræning.